Vi står her på Skive Stadion. Kampen mod Brabrand er netop slut. Og ved siden af mig, der har jeg tremålsskytte og matchvinder Frederik Ihler. Frederik, tillykke med sejren. Hvordan oplevede du kampen? Jeg oplevede det som en hård kamp. Brabrand, der kommer med et fysisk stærkt udtryk, som jeg egentlig føler, at vi står rigtig godt imod. Og vi er godt ind i kampen, og jeg synes også, at man kan se, at vi var det bedste hold på banen i dag. Tre mål. Det er ikke hverdagskost her på Skive Stadion, og slet ikke samme mand. Sådan en kommentar til, hvorfor lige det var dag, du skulle score tre mål? Hårdt arbejde gennem længere periode. Holdet står sammen, og holdet arbejder for hinanden. Vi spiller hinanden gode dage, og så var det bare mig, der var heldig at få de sidste tre fødder på mål. Det er derfor, jeg scorede tre dage. Det så ud som om, at vores udtryk var lidt mere direkte. Noget, vi også har bygget lidt på de sidste par gange. Føles du også det inde på banen, at det var mere direkte i dag? Ja, jeg føler, at vi tager ikke nogen chancer i spil. Vi spiller kampen, som vi skal, 100%. Og vi griber det super godt an at være i en svær periode. Og det punger sig ud i dag med tre point. Og så en sejr. Hvis jeg ikke husker forkert, så er det efter en tørke på syv kampe i træk. Det må også give et eller andet boost frem mod de næste kampe. Ja, det er super dejligt. Vi har kæmpet hårdt for det, og holdet derinde fortjener mega meget at få den her sejr, så det er super skønt. Tør vi at kalde det en stime, vi starter nu? Det håber jeg. Jeg håber da bare, at holdet fortsætter med at lægge de hårde arbejdsindsats på banen, så skal vi nok komme til at vinde, og jeg skal forhåbentlig også score nogle mål så. Frederik, tusind tak for indsatsen i dag, de tre mål, og tillykke med sejren. Tak.